Kigger på mig altså. Ja, det gør de altså. Jeg ser meget på jer. Det skal du Jeg ved godt, du ikke gider blive strøget ud. Nej, det gør man ikke, når man har været krøllet. Det gør man ikke, når man har været helt krøllet sammen. 51 lang. Hey. Hva? Han har lidt kiner. Ja, han er sød. Det må man gerne have. Man må gerne have lidt kiner. Står det bestyret på en tegn. Ja, det lille hoved også. 34. Så får jeg piller, hva'? Ja. Så man lige blevet født, nu begyndte jeg allerede tage ens taljemål, ikke? Ja. Taljen og hovedet er det samme, eller hvad? 33, det er fint. Når man er mindre maven end hovedet, så er man ikke tyk. Vel, og så er det også andre. Tjekker det ganen for eventuelt ganespil. Ja, ja. Ja, der er ikke noget. Nej, det var så fint. Kan du sutte lidt? Nej, du kan sutte lidt. Jeg har set dig jo. Kom og se. Så det viser han krudder til det her øve, Den smager ikke så godt som mor gør, den der fingrene. Den gider der ikke sutte på. Jo. Vi tjekker på et kort tungebånd. Men ved der igen. 10% af små drengebørn har det. Det er så nemt at gøre noget ved, hvis det er. Sådan der. Flot dreng. Så ser vi her 5 tæer på hver, og jeg har talt fingrene. De kan gribe, prøv at se. Må æbetæer her. Hvor så dygtig er du. Ja, jeg ved det, og det gør jeg da. Hvad? Det er sådan en pigeting, ikke? Så, ja, hvad piller jeg ved dig? 1, 2, ja, de skal jo altid lige være i orden, min ven, ikke også? Det er jo sige. Skal det, så skal jeg der på ryggen en gang. Nå, står de alle sammen og kigger på dig. En fin ryg. Ja. Nu tjekker jeg her alle fugerne her symmetrisk. Fint og symmetrisk. Så, du kravler. Kan du kravle? Ja, det kan du da. Det skal være for lidt til ud over kanten her. Du kan bare det hele. Han er så tyk. Nu har man altså ikke noget at udsætte på overhovedet. Han er helt perfekt. Man kan godt se, hvordan han har stået med sit hoved sådan her. Og trykket. Det er meget langt, eller? Allerede i morgen er det helt fint der rundt igen, så er det over, så er der ikke mere der at komme efter. Ja. De kan jo tåle det, det er derfor kranielapperne her ikke er vokset sammen. Ja, det så vi helt fra starten af Jens, ikke? Så så vi den lille hårtops der op der. Så. Den her, den skrumper ind i væsken. Falder af sig selv om en uges tid cirka. Den skal I bare sådan lige skylde ved det lunkne vand. Andet skal I ikke gøre ved den. Gamle dage, der får sådan en med puder og talkommotion, det gør man ikke mere. Så, mester. Så skal vi jo se, om du er til, jeg tror den er for stor. Den tror jeg er for stor. Og det er lidt skub på mund. Den her er godt næsten for lille. Bare prøv at se her, den er næsten for lille. Det må man ikke forstå. Ja, det har man, det skal man have. Må man gerne have, ja, man må. Så jeg ikke, når der var noget, han havde sin egen lille dyne med. Jeg har sprækket ham ind i den, for den her er nok blevet lidt snasket. Tillykke med ham. Tak.